Ja, god aften. I dag skal vi prøve på at bage danske wienerbrød. Åh, oh, det er dejligt. Ja, den er dejlig. Ja. Og derfor siger jeg velkommen til min gamle, gode ven, den danske hovbager og Preben Kastrup von Dronning Margrethes gamle bageri i gamle Kagerup i gamle Danmark. Velkommen, Preben. Dags, Preben. Ja, nu skal vi altså begynde dog at bage. Ja, men først så tager vi en lille en. Ja, det gør vi sgu sagtens. Ja. Mig. Hver gang. Skål. Ja, det var dejligt. I. Ja, og nu skal vi altså begynde at bage. Ja, her har jeg degen. Ja, goddag. Ja, goddag, ja. Ja. Og her har jeg en bajer. Den ser fandme med dejlig ud. Den skal vi fandme med at drikke senere, du. Det skal vi gøre, Brine, ja. Og hygge os rigtigt. Ja. Og har pillet og rejer og rødgrød med fløde og damer, Preben. Ja. Ja, det bliver dejligt. Men først tager vi en lille en. Ja, det gør vi. Ja, det gør vi. Ja, har du rent? Ja. Sådan, ja. Så tager vi den, ja. Ja. Åh, det var dejligt. Ja. Og nu skal jeg altså begynde at bage igen. Nej, det skal vi ikke. Skal vi ikke begynde at bage? Nej, nu skal vi have en lille en. Ja, det skal vi have. Ja, ja. Sådan kommer den. Ja. Siger du. Det. Skål, du gamle. Ja, skål, du gamle. Og nu skal vi bage. Ja. Nu skal vi bage, du. Ja, men hvad er det så, du gør? Jeg brøvler! Jeg brøvler, siger du. Sådan. Brøvler du? Ja. Det er tungt arbejde. Man må have en lille en. Ja. Ja. Og Ivor blev jeg træt i mine armer, du. Ja. Ja, så tager vi en lille en. Det skulle vi ikke have mere. Ej, kun en lille en. Ja. Ja. Sådan. Ja, du. Ja. Så var det brøvlet og snusende og fikst og færdig. Ja, de ser dejlige ud. Skal vi have en? De ser dejlige ud. Ja, men så må vi have en lille en kagesnaps. Nej, det skal vi ikke have. Skal vi ikke have en kagesnaps? Vi skal ikke have en lille en, vi skal have en stor en. Skal vi have en stor en? Ja, det skal vi sgu sagtens færdig med. Hver gang. Ja, hver gang. I, den var stor, du. Men så må vi sige til de svenske siger, at det går naturligvis lige at brede med et alkoholfrit alternativ, som renet. God aften.